Nu er vi kommet til Åliden Sundervrå ved Vrå, Jungby Kommune, Kronobergs Län, ca. 115 km fra Helsingborg, 170 fra Malmø, så er der en 38 fra Halmstad og Havet, 35 fra Jungby, 12 km til Lidhultby med indkøbsmuligheder, en ca. 60 km til skibakkerne på Valåsen, omkring en 20 til den store sø Bolmen med rigtig god anlagt badeplads i Odensjø, og en halvanden kilometer fra Jungshultasøen, hvor der også er badeplads og billeder og film. Så er der ca. 500 meter her fra grunden til Krogåen, som man lige kan ane mellem træerne her, så man lige kan zoome ind på den. Der er også et klip helt dernede fra, og den å, den løber så ned til den før omtalte Jungshultasøen, hvor man så kan sætte kano i, som kan medfølge huset, er ude i udhuset, den ser vi senere. Og hvad hedder det? Hvad har vi så mere? Jo, cirka 700 meter herfra i fugleflugtslinje til vej 25, som kan anes i det fjerne, men det er ikke noget, man lægger stort mærke til. Og især kan man sige, om når der er blade på træerne om sommeren, så kan man ikke høre det. Grunden her er på 3.394 kvadratmeter. Som man kan se, så ligger det højt. Der er en skråning her. En sådan, kan man sige, kileformet grund. Rigtig hyggelig. Store egetræer. Smuk udsigt mod alle retninger. Den ene side her mod åen, som sagt. Og så er der ingen græsenge rundt omkring og blandet skov i området. Så rigtig hyggelig stemning her på stedet. Huset er fra 1974. Den oprindelige del her, kan man se, det er en klassisk fritidshus, vestkyststuga, som så blev bygget til i 1983. Så der er ca. 108 kvadratmeter beboelse i stueplan, plus en kælder på 73 kvadratmeter, hvor der er badeværelser og gildesal med pejs osv., som vi ser i det indvendige klip. Terrassen her, ca. 12 kvadratmeter med en udvendig pejs, som man kan se. Panoramavindue ind fra stuen. Her kan man så sidde og kigge ud over åen og nyde fugleliv. Ikke så tosset endda. Og på bagsiden er der en udestue på en cirka 15 kvadratmeter. Kommer vi lige rundt om. Og så er der et udhus med to indrettede gæsteværelser på 30 kvadratmeter i alt. 2 gange 15 cirka. Og så er der et garage-værkstedsudhus med, på cirka 40 kvadratmeter med plads til brænde og bil og kano og værksted og hvad man ellers kan finde på. Der kan man se tilbygningsdelen der fra 83, som sagt. Stige på taget, skorsten og ildsteder ser fornuftigt ud. Udestuen, som jeg talte om. Gæstehuset kan vi desværre ikke komme ind i. Jeg har ikke nøgler til den del. Men som man kan se, er det i fornuftig stand. Godt ståltag. Gode værelser. Så vi lige kan måske kigge en lille smule ind igennem vinduet og se. Det giver nogen. Nej, det er svært at se. Men det er i hvert fald et udmærket vindue der, eller udmærket værelse derinde. Så kigger vi lige indenfor i værkstedsgaragedelen. Godt støbt gulv. Masser af plads til pusle. Diverse maskiner, plæneklipper osv. Brænde. God aluminiumkano, som man så lige kan sætte i åen her. 50 meter fra og plaske derudaf. Vejen bliver snerydet, så der er ikke nogen problemer at komme hertil hele året. Der er en vandbrønd uden for grunden, men med servitutret. Og vandet er fint, det er ikke løbet tør. Og selvom vandet ikke er analyseret, så bliver det drukket af nuværende ejere, så der er ikke nogen problemer, vi kender til i hvert fald. Afløbet er ældre dato. Det bliver lige undersøgt, hvad status er på det. Men man må nok regne med, at det skal opdateres. Jeg vil tro, det er en trekammerbrønd af ældre dato, hvor der skal laves ny efterfølgende rening, altså et nyt nedsivningsanlæg eller infiltration, som det hedder her i Sverige. Og brønden ligger lige nede i skoven der. Der er filmklip af det. Elledninger er gravet ned, sådan, så der ikke bliver strømafbrydelse mere. Og man kan se her, hyggelig vej. Der kommer jo ikke nogen biler her. Nærmest nabo deroppe i det gule hus. Rigtig hyggelig og omgængelig. Og så ellers enge og skov. Super dejlig plet. Og så går vi indenfor og ser det indvendige.